Men først der skal vi med besættere og autonome tilbage til 80'erne, 90'erne og 0'erne. En ny bog, Gadens Parlament, udkommer onsdag. I den er samlet plakater fra den radikale venstrefløj igennem de 3 årtier. Velkommen. Velkommen til dig, Malene Meisner. Det er dig, der står bag bogen, Gadens Parlament. Og som sagt, så er det 30 års plakater fra den radikale venstrefløj. Det har taget, omkring 6 år at finde de her plakater. Der er 500 plakater i bogen her. I fandt i alt omkring 900 plakater. Det er rigtigt. 6 års arbejde. Hvorfor overhovedet give sig i kast med de her plakater og jagten på dem? Jamen, det kommer jo af sådan en kærlighed til og fascination af plakaten som medie. Og det er jo en del af plakatens natur, at den ikke hænger ret længe. At dens plads lige om lidt skal overtages af nogle andre. Så den råber op i den korte tid, den har på gaden, og så er den væk igen. Ja. Og noget af den flygtighed kunne jeg og 2 venner, som har været med til at starte det her projekt, det var den flygtighed, vi godt kunne tænke os at fastholde. Ja. Og så kunne vi godt tænke os at have muligheden for at se på de her plakater som et samlet felt. For det har ikke været muligt tidligere, fordi de aldrig ligesom alle sammen har været samlet ind. Der er ikke noget offentligt arkiv, der har dem alle sammen. Nej, og det er jo så også det, der har gjort, at jagten har været sådan lidt lang, ikke? Hvad var det, du havde været på Arbejderbevægelsens bibliotek og Det Kongelige Bibliotek, hvor I ikke sådan fandt alverdens? Nej, altså Arbejderbevægelsens bibliotek og arkiv har noget. De har over 100, men altså vi har fundet omkring 900. Så der er altså meget mere at hente derude, og Det Kongelige Bibliotek havde 1 eller 2. Så. Ja. Du har selv baggrund i det autonome miljø sådan tilbage i tiden, så du har også vidst, hvilke døre du skulle banke på, for at netop finde de mennesker, som kunne ligge inde med nogle af de her plakater her. Hvordan har den her jagt været med at banke på dørene og ringe til folk? Og sådan? Jamen det har jo, altså man kan sige, vi er jo startet et sted, og så har folk jo været søde og ligesom sende os videre, sende os videre og sende os videre. Og nogle folk har jo haft 2 plakater, som var dem, vi ikke kunne finde nogen andre steder, og andre har haft 50. Ja. Men det er jo kun i kraft af alle de mennesker, som har gemt alle de her plakater, at det her projekt overhovedet kunne lade sig gøre. Hvis folk havde smidt de her ting ud, ja, så havde det slet ikke været muligt. Så det er vi meget taknemmelige over. I har været nede i kældre og op på loftet og finde plakater frem. Hvordan har det været for ejerne at gense og for jer at finde de her plakater? Altså, jamen, jeg tror ikke, ejerne har haft... Altså, ejerne har jo godt vidst, at de var der, de her plakater. Jeg tror, for dem er det nok mere specielt at se dem nu i en trykt udgave, for evigt på den der måde. For de har jo hele tiden vidst, at de lå der. Men igen, flygtigheden gør jo, at nogle af de her plakater har hængt en uge i københavnske gader for 25 år siden, og siden har ingen andre end dem, der har gemt på dem, set dem. Ja. Så på den måde er der jo også, kan man sige, folk, som har haft en historie til de her, eller forhold til de her plakater for lang tid siden, som nu kan gense dem for første gang i mange år. Ja. Og det er jo så som sagt tilbage fra 80'erne, så er der 90'erne med, og så 0'erne. Ja. Fandtes der ikke den radikale venstrefløj i 70'erne, eller hvad? Eller hvorfor startede du i 80? Jo, det gjorde der, men det, som i 80'erne blev kaldt for BZ-bevægelsen, og som i 90'erne blev kaldt for det, og vel stadig bliver kaldt for det autonome miljø, har jo sin start omkring byggelegepladsen Byggeren på Nørrebro og dens rydning i 1980. Og så var det jo meget oplagt at tage 1980 som startår af den grund, fordi mange af de børn og unge, som oplevede den her rydning, var også dem, der senere blev en del af BZ-bevægelsen, da den startede i Danmark. Ja. Og lad os bare tage hul på det, fordi at du har sådan udvalgt nogle plakater, som vi skal kigge på. Ja. Og lad os tage 80'erne, hvor vi ser Poul Schlüter. Ja. Han står der. Hvorfor står han der? Den er fra 85. Ja, det gør han, fordi at samme år var det jo 40-året for befrielsen. Og der Danmarks befrielse for den tyske besættelse. Og der havde i de foregående år opstået en tradition omkring, at de tidligere modstandsfolk afholdt et arrangement på Rådhuspladsen. Og det ville de også gerne gøre på 40-årsdagen. Så var det så samtidig sådan, at statsministeren også gerne ville holde en tale på Rådhuspladsen. Derfor blev de tidligere modstandsfolk bedt om at holde deres arrangement på Blågårdsplads i stedet for. Og det var der mange, som var stødt over, også på den baggrund, at statsministeren jo havde en fortid i konservativ ungdom i 30'erne, og jeg går ud fra, at det billede, som er i bunden, forestiller medlemmer af konservativ ungdom i 30'erne, og de gik jo med skrårem og støvler. Og derfor tror jeg, at der var nogen, der blev voldsomt provokeret af statsministerens ønske om at tale her, og derfor lavede den her plakat, som jo på en meget enkel måde fortæller lige præcis det synspunkt.
og som jo ikke efterlader beskueren i tvivl om, hvad der er hensigten. I hvert fald ikke samtidsbeskueren, for man skal jo igen tænke, at den her plakat er lavet på et tidspunkt, hvor den her debat fandtes i offentligheden. Ja. Og så er den plakat jo også et glimrende eksempel på, at det her med at tage fotografier og sætte dem ind i nogle andre sammenhæng, altså montagen, er noget, som bevægelsen bruger, og som også er en del af dens arv fra tidligere politiske bevægelser, helt tilbage til 30'erne og 20'erne, hvor blandt andet i Tyskland, de tyske dadaister, John Heartfield, som var meget dygtig til den slags, tog samtidsbilleder og ændrede konteksten, og på den måde skabte en ny mening og en ny form for propaganda. Kan du ikke lige slutte af med at fortælle her, hvad der så skete på Rådhuspladsen? Jo, der skete jo så det, at statsministerens tale blev afbrudt, og der blev kastet med æg og tomater. Og de billeder af statsministeren bag politiskjolde i en regn af frugt og æg, dem tror jeg, de fleste kender. Ja. Så på den måde så har de her plakater jo også nogle Danmarks historiske begivenheder at referere til. Ja, præcis. De fortæller netop, hvad der er foregået i Danmark, ikke? Kan man sige. Vi skal også se på 90'erne. Der var det især antiracisme og nynazisme, som var op og vende. Ja, altså der sker jo nogle voldsomme ændringer i Europa med murens fald, og især i Østeuropa ser vi, at asylcentre bliver udsat for brandbombeangreb, og asylansøgere bliver overfaldet på gaden, og nynazister marcherer. Og i Danmark bliver et medlem af Internationale Socialister dræbt ved en brevbombe i 92. Og efter det starter man så i Danmark en afdeling af Antifascistisk Aktion, som jo har som et af sine erklærede mål, inspireret af sine historiske forgængere i 30'erne i Tyskland, at man tager slagsmål på gaden. Man markerer gaden som et sted, der skal være frit for alle, og derfor fri for nazister og racister. Ja. Og så derfor har jeg valgt den, fordi den tematiserer de problematikker, men udover det har jeg også valgt den, fordi at den på sin fine måde viser, hvad man også gjorde i 90'erne sådan, rent æstetisk, nemlig at man var i stand til at skille form og indhold ad. Fordi den her plakat har jo forlæg i en samtidig biograf filmplakat, som jo overhovedet ikke handlede om det her, men at man ligesom tager den her biograffilmform, plakatsform, og så putter et andet indhold ind i den. Gør, at man laver noget agitation, som taler til nogle andre mennesker, end en mere traditionel politisk plakat ville have gjort. Ja, og den form kender vi jo sådan set også i dag. Ja. Kan man sige. Du har en mere fra 90'erne, sådan en montageudgave. Kan du sådan kort fortælle om den? Ja, altså det, der er det sjove ved den, det er jo, at den indeholder et hav af forskellige historiske billeder. Fra den spanske borgerkrig, fra Fidel Castro og Che Guevaras indtagelse af Havana på Cuba, af Black Panthers, der er indianske høvdinge, der er kurdiske partisaner, der er den russiske fane over Berlin efter 2. verdenskrig. Der er et helt galleri af historiske kampe og enkeltpersoner, som man gerne som bevægelse vil identificere sig med. For det er jo også identitetsarbejde, der foregår, når man sætter de her ting sammen. Så på den måde så skaber man en tråd mellem sin egen kamp og nogle historiske konflikter, som man føler, man gerne vil associeres med. Ja, og viser også det internationale kamp. Ja, lige præcis. Lad os rulle ind i nullerne. Der kom en ny regering i 2001. Det var med Anders Fogh Rasmussen som statsminister. Hvad satte det så gang i den ydre venstrefløj? Ja, men det satte jo gang i mange, vil jeg sige. Nok ikke kun den radikale venstrefløj, men lige præcis den her plakat handler jo om Ungdomshuset. Ungdomshuset fylder jo rigtig meget i nullerne, men det, der også fylder meget i nullerne, det er lige præcis den her kamp om, hvem der skal dominere det kulturelle rum, hvis holdninger, hvem er det egentlig i virkeligheden, der er smagsdommere, og hvem skal have lov til at bestemme, og hvem skal have lov til at definere, hvor rummeligt et samfund vi skal være, og hvad der skal være plads til, og hvad der ikke skal være plads til. Men udover det, så har jeg også valgt den, fordi den har en, som man jo kan have svært ved at overse, en knytnæve meget centralt placeret. Og lige præcis knytnæven er jo også et historisk symbol, som går helt tilbage til den russiske revolution, muligvis længere tilbage, som et udtryk for folkets vilje. Altså når man som grafiker skulle skildre, hvad folket gerne ville, så havde man jo tidligere været vant til, at Guds magt var skildret som en hånd, der kom ned fra oven. Og så begyndte man så at arbejde med den knyttede næve fra neden, som udtryk for mennesket eller folkets vilje. Ja. Så derfor er den også interessant, fordi den jo faktisk genbruger noget af venstrefløjens tradition. Ja.
Og så er der det med Ungdomshuset, som jo altså virkelig fyldte i nullerne, og det tror jeg også, der er rigtig mange i dag, der husker. Ja. Siden, altså dengang, så er det jo ikke så voldsomt meget, man egentlig har set til den her gruppe mennesker. Jeg tror forleden dag, så sagde jeg til dig, Gud, hvor synes jeg egentlig, det er lang tid siden, man har oplevet de autonome. Så kom der her i weekenden, hvor man oplevede Geert Wilders, den højrefløjspolitiker fra Holland, som skulle tale i Malmø. Der så man så autonome fra Danmark, der tog det til for at demonstrere ude foran. Men ellers så synes jeg faktisk ikke, jeg har oplevet dem så meget her på det sidste. Er der en grund til det, tror du? Altså, det ved jeg ikke. Det vil sige, der vil jeg ikke gøre mig sådan til ekspert på bevægelsen på den måde. Det er æstetikken, der har interesseret mig, og de ting, man har valgt at genbruge, og de forandringer og nyskabelser, man også har lavet. Men man kan da sige helt grundlæggende, så har det jo, der er jo en grund til, at det hedder gadens parlament. Gaden er jo central for bevægelsen og har altid været det, som et sted, hvor man laver markeringer, og hvor man, hvad kan man sige, sætter magten i spil. Og sådan er det jo ikke kun for den autonome bevægelse, sådan er det jo også for befrielsesbevægelserne i Mellemøsten for eksempel. Der ser vi jo også, at det rent faktisk er på gadeplan, at stor politik også kan blive afgjort. Ja. Men har du nogen idé om, hvor meget aktivitet der er i dag? Altså, hvor stor betydning har rydningen af Ungdomshuset og så videre haft? Foregår det stadig? Er der stadig gang i kulturlivet og så videre? Ja, det er der da bestemt. Der har jo lige været en kæmpe stor 4-dages arrangement i Ungdomshuset på Dortheavej i Nordvest i forbindelse med 30-året for det første ungdomshus. 30 år i København. Ja. Så det er der i høj grad. Ja. Så selvom vi ikke møder dem så meget, som vi gjorde altså bare for nogle få år siden, så det er der stadig. Du forklarede mig forleden dag, at der selvfølgelig er tider, hvor der sker mere end andet. Men at, Ja, det er jo en del af en social bevægelse. Det er, at man har tider, hvor man er mere udadvendt, og tider, hvor man er mere indadvendt. Ja. Men der sker jo ting hele tiden. Det er jo bare om at få øje på dem. Ja. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak for gennemgangen her. Det er meget interessant, også med det historiske perspektiv. Så tusind tak for besøget. Tak skal du have.